Og jeg har lovet kun at bruge de 10 minutter her, som I kan se, cirka midt i deroppe, og det tror jeg ser ud til, at jeg kan holde. Så er det nemlig borgmesterens tur, og det er jo byens velkomst, så det er faktisk vigtigt, at vi får byen på banen her. Så først borgmesteren, og derefter direktøren for Kulturcenter Limfjord, Bent Mølgaard, politiassistent Niels Bak Kronborg, og projektmedarbejder Julie Lysdal Markussen, som vil igen på det, man godt kan have en charmeoffensiv i forhold til Skive by. Der er ikke ret mange steder, der er bedre på sig end i Skive, er jeg sikker på, at I vil få at vide. Og det der garanterer også helt rigtigt. Og så kommer musikkorpset til sidst og giver jer endnu en koncert, der er endnu mere kapav i, end den, I lige har oplevet. Så værsgo til dig, herre borgmester. Mange tak for det, og rigtig hjertelig velkommen til Skive og Skive Kommune. Det er faktisk en af de dage, jeg glæder mig allermest til. Det er de dage, hvor vi får lov til to gange om året og blive velkommen til de nye værnepligtige. Vi har igennem årene haft, og det er heldigvis et lille fortal, vi har haft en håndfuld soldater, der ikke helt har forstået det her med hensyn til, at man skal lade være med at indtage de her euforiserende stoffer, som jo er forbudte. Og der har vi en helt klar nul-tolerance-politik her i byen, fordi ligesom vi har et godt samarbejde med kasernen, så har vi et godt samarbejde med restaurationsbranchen her i byen, det vil sige restauratørerne og dets ansatte. Hvis de ser en person, der er påvirket, eller en, der måske er i færd med at indtage et euforiserende stof, så bliver der altså ringet efter os, og så kommer vi derned. Det er faktisk et spørgsmål. Hvad hedder den festival, der hver år afholdes på stranden og havnemiljøet? Yes, Sofie. Skive Festival. Yes. Thank you.